Sådan der. Vi vil de næste par minutter fortælle om metode i afsætning. Afsætning er et samfundsvidenskabeligt fag. Afsætningsøkonomisk metode er tilvejebringelse og bearbejdning af samfundsfaglige data og materiale med henblik på at udlede brugbare konklusioner. En model er en måde at systematisere begreber eller faktorer på. Samtidig er en model en forenkling af den virkelighed, som modellen illustrerer. Eksempel på en fasemodel ses her. Fase 1 er beskrivelsen af markedet, fase 2 er målsætning og budget, fase 3 er valg af målgruppe, fase 4 er kampagneindhold og udformning, fase 5 er medieplan, fase 6 er tidsplan, og den sidste fase, som er fase 7, er evaluering. Ja, det er også rigtig godt. Det ved jeg ikke, det er derfor jeg spørger, ellers havde jeg nok ikke spurgt. Søgestrategi er den overordnede plan for informationssøgning. Herunder er der hurtigsøgning, bloksøgning, kædesøgning, situationssøgning. Hurtigsøgning er søgning ud fra unikke begreber, som kan resultere i støj. Bloksøgning er søgetermer, som kombineres i blokke med eller, og kædesøgning er gentagende bloksøgninger i en kæde med nye termer, som fremkommer gennem kædesøgningen. Citationssøgning er en søgning ud fra litteraturlister for relevant materiale. Overblik over informationssøgningsprocessen. Hvilke informationer er nødvendige for at afdække problemstilling? Hvilke søgeord eller emneord er relevante? Skal der findes alternative søgeord? Hvilke databaser er de mest egnede? Hvilke emner afdækker problemstilling? Hvilke medietyper har mest om emnet? Artikler, bøger, tidsskrifter. Er kilderne saglige? Udarbejde en kildeliste. Herefter er det vigtigt at være kildekritisk. Hvem er forfatter, udgiver, afsender? Hvem står bag websitet, virksomhed, person, organisation? Er der politiske eller ideologiske holdninger bag? Er materialet aktuelt? Går materialet i dybden med emnet? Hvordan er informationerne indsamlet? Er litteraturliste eller links, så der er henvisninger til andre kilder? Hvis det er en internetkilde, hvordan er linket fundet? Kvalitative og kvantitative metoder findes der en oversigt, hvor vi blandt andet vil se formål med analysen, datakilder og herunder sekundære og primære datakilder, kvalitative og kvantitative metoder herunder spørgeskema, udformning og respondentudvælgelse, repræsentativitet og markedsanalyseprocessen. Virksomheden indhenter viden om markedet gennem systematisk informationssamling samt bearbejdning og analyse af data. Virksomheder indsamler informationer om omverdenen for at kunne træffe de rigtige informationer. Informationer tilvejebringes fra statistiske kilder og databaser. Nogle gange gennemføres analyse til et bestemt formål. Dette kaldes markedsanalyse. Formålet med analysen er at finde ud af, hvilken problemstilling der skal undersøges. Problemstillingen kan konkretiseres ved at opstille hypoteser. En hypotese er en antagelse, som man ønsker at be- eller afkræfte. For eksempel at danskerne spiser mere økologisk kød end for 5 år siden. Datakilderne er for eksempel de ressourcer, hvorfra man kan få informationer. Desk research, informationssamling ved skrivebordet i virksomheden. Field research er indsamling af informationer til et bestemt formål. Databaser er en større mængde af information, som er organiseret på en bestemt måde, og som vedrører et eller flere relaterede emner. Sekundære datakilder er informationer, der allerede er indsamlet. Det kan være interne sekundære datakilder, som findes i virksomheder, f.eks. kundedatabaser og salgsstatistikker, og det kan være eksterne sekundære datakilder, som er uden for virksomheden, typisk officielle eller officiøse statistikker, f.eks. fra Danmarks Statistik eller fra en brancheforening. Fordelene ved sekundære datakilder er, at det er let tilgængeligt, forholdsvis billigt at indsamle og hurtigt at indhente. Ulemperne er, at det ofte er tilstrækkeligt, ofte upræcise, der er en usikkerhed om kvaliteten af dataen og indsamlet til, ulempen kan være, at det er indsamlet til andre formål. De primære datakilder er informationer, der fremskaffes til et bestemt formål.
Fordelene ved de primære datakilder kan være at indsamle til et konkret formål, eller til at finde ud af, om de er meget præcise. Ulemperne kan være, at de er ressourcekrævende, de er dyre at indsamle, og de kræver ofte professionelle interviewere. Her ses der en oversigt over datakilder, som I lige kan kigge lidt på. Kvalitative metoder. I de kvalitative metoder indsamles data, som ikke kan udtrykkes i eksakte talstørrelser, f.eks. om holdninger og adfærd, altså indsamling af bløde data. Her findes nogle forskellige indsamlingsmetoder, blandt andet dybdeinterview, fokusgrupper, kollektiv dybdeinterview samt observationer. Kvantitative metoder. I de kvantitative metoder indsamles hårde data, dvs. størrelser, som det er muligt at sætte tal på. Dette er blandt andet indsamlingsmetoder, som er personlig interview, telefoninterview, elektronisk undersøgning, altså webinterview. Under spørgeskemaudformning er der nogle forskellige kriterier, som skal opfyldes. Her er blandt andet antal spørgsmål, spørgsmålsudformning samt spørgsmålstyper. Respondentudvælgelse. Respondent så er en person, som bliver interviewet. Population univers, som er det totale antal personer i et geografisk afgrænset område, som man ønsker at undersøge. En stikprøve er et udsnit af populationen, der undersøges med henblik på at give et billede af hele populationen. Hvordan kommer man ud af det? Nej, nu ved jeg ikke, om den optager. Ja. Jo. Prøv at gøre. Under stikprøveudvælgelse bruges der 3 forskellige metoder. Den første er simpel tilfældig udvælgelse, som også kaldes lotto-metoden. Den anden er klyngeudvælgelses. Hvis der ikke findes en totalliste over populationen, kan der udvælges en repræsentativ klynge af totalpopulationen. Den sidste er bekvemmelighedsudvælgelse, unøjagtig metode, da den ikke er repræsentativ. Herefter skal man finde ud af, om der er fejlkilder, og om det er repræsentativt. Det sidste, man ser her, er markedsanalyseprocessen, som har 4 faser. Den første fase er formål med analysen. Her udarbejdes en problemformulering og hypoteser, hvorefter der findes et analysebehov. Fase 2 er undersøgelsesdesign, hvor der benyttes datakilder, kvalitative og kvantitative metoder samt spørgeskemaudformning. I fase 3 ses dataindsamlingen, hvorved respondentudvælgelsesmetoden benyttes samt stikprøve. Planen. Og i fase 4 ses databehandling, rapportudarbejdelse og en konklusion.